Dette er en præsentation af Mærsk Drilling, en caseopgave, som vi har fået udleveret, og den her er lavet af Emil, Christian, Victor og Cecilie. Mærsk Drillings værdiskabende aktiviteter er primært upstream-aktiviteterne samt støtteaktiviteten produktion og teknologiudvikling. Mærsk Drilling er et firma, der bruger olie op for andre virksomheder, og derfor fokuserer Mærsk Drilling meget på at udvikle deres boreplatforme og finde ny teknologi, sådan at deres boreplatform kan bore dybere og dybere ned i havene og klare mere og mere sådan ekstremt vejr, sådan at de ikke går i stykker. Og så når de udvider, eller når de udvikler den her nye teknologi, så kan de også bore andre steder i verden, hvor at andre borefirmaer ikke kan bore. Så det vil så skabe en større værdi for dem. For Mærsk Drilling er den operationelle driftstid meget vigtig. Det handler om perioden, hvor Mærsk Drilling er funktionsdygtige, altså den periode, hvor de borer olien op. Det handler om at være produktive, og deres produktion er tilgængelig i så lang en periode som muligt. For Mærsk handler det også om at minimere Mærsk Drillings miljøbelastning og tilføje værdi for den lokale region. I 2013 var Mærsk Drillings operationelle driftstid i gennemsnit 97%, det vil sige at 97% af tiden var man effektiv. For de flydende rigge var den gennemsnitlige driftstid på 96%, det betyder at boreplatformen bruger olie op 96% af tiden. For at kunne analysere, hvilken konkurrencestrategi Mærsk Drilling benytter for at positionere sig fra de væsentligste konkurrenter, som er Transocean, Diamond Offshore, Noble Drilling og Seadrill, er der taget udgangspunkt i Porters generiske strategier, som er den model, I ser her. For at forfølge en konkurrencestrategi skal der tages stilling til to ting. Vil virksomheden satse på lave omkostninger, eller vil virksomheden satse på unikke produkter? Og skal der tages stilling til, vil virksomheden satse på hele markedet, eller vil den satse på et bestemt markedssegment? Mærsk Drilling gennemfører i disse år meget store investeringer, som skal kunne give virksomheden større konkurrencefordele, og dermed også en endnu større markedsandel. Mærsk Drilling har i forvejen højt specialiseret borerigge og borepramme. Dette differentierer virksomheden fra sine konkurrenter og giver virksomheden en konkurrencemæssig fordel ved at have en unik produktion. De investeringer Mærsk Drilling pt. Foretager er som nævnt tidligere med målemne om at opnå større markedsandele, så der er ikke satset på et bestemt markedssegment, men hele markedet. Så med det sagt må virksomheden forfølge konkurrencestrategien differentiering, hvor de forsøger at afsætte det til hele markedet, og det gør de med unikke og højt specialiserede metoder. Nu vil vi så se på, hvilken vækststrategi Mærsk Drilling benytter. For at kunne analysere, hvilken vækststrategi de forfølger, så ser vi på Ansørs vækstmatrice. Denne analysemodel har ligesom den vi så før to dimensioner, hvor der skal tages stilling til to ting. Der skal tages stilling til, om virksomheden satser udelukkende på et velkendt produkt, eller om de forsøger at udvikle nye produkter. Der skal også tages stilling til, om virksomheden satser på udelukkende at sælge på et velkendt, eksisterende marked, eller om de forsøger at komme ind på nye markeder. Mærsk Drilling har valgt at satse på nye produktionsapparater, og disse borerigge har specielle evner, som kan klare hårdere vejrforhold end konkurrenternes. Dette fører til, at virksomheden så kan bore på steder, hvor konkurrenterne slet ikke kan komme ud, så virksomheden kan altså udvide sit markedssegment. Så det kan altså konkluderes, at Mærsk Drilling forfølger vækststrategien diversifikation med målemne om at opnå større markedsandele. Mærsk udfører i disse dage et særdeles intensivt investeringsprogram. Investeringsprogrammet går ud på at øge virksomhedens flåde op af jack-up rigge og boreskibe generelt. Investeringerne sker i områder tilpasset yderst besværlige og hårde omgivelser, som for eksempel i de norske farvande, hvor vejret til tider beregnes som ultraharsh. Boreriggene skal kunne modstå de skiftende vejrtyper. En anden del af investeringsprogrammet går ud på, at man sigter efter at kunne opnå en større kapacitet på boreriggen. Denne kapacitetsforøgelse skal især foregå på de store platforme ude på de helt store havdybder. En øget kapacitet vil gøre, at man vil kunne optage olie i større mængder på de forskellige borerigge, og derved også have en omkostningsbesparelse i det, man kan blive længere ude på havet og bore i længere tid ad gangen. På nedenstående billede ses det forventede udvidelse for investeringsprogrammet. Man forventer et samlet udvidelse på 26 platforme i 2013.
Som nævnt tidligere forfølger Mærsk Drilling vækststrategien differentiering. Det er her nu en god vækststrategi for virksomheden, da de kan effektivisere produktionen og samtidig være foran den teknologiske udvikling i branchen. Det er vigtigt for virksomheden at være opmærksom på, at det i fremtiden kan være nødvendigt at omlægge sin strategi for at sikre en god position. Den vækststrategi, der forfølges, vurderer vi at være den mest hensigtsmæssige, da det er den eneste mulighed for at skabe vækst og positionere sig. Samtidig forventes denne udvikling i deres globale portefølje potentielt at kunne give adgang til yderligere 10-20 milliarder tønder olie- og gasreserver. Det kan altså konkluderes, at Mærsk Drillings investeringsprogram er en god strategi, både for at skabe vækst og en god konkurrencemæssig position.